Hey, Benjamin, Mikkel og alle jer andre, der lavede kreaturer dengang på Vesterbro. Ikke? Vi, øh, vi genskaber lejen inde på det, der nu hedder Jazz House her den 24. februar. Så kom ind og vær med. Jo flere, jo bedre, det ved I jo. Så ja, ja det er sgu lidt vigtigt, I kommer, ikke? Altså, men prøv i hvert fald, prøv i hvert fald. Det kunne være fedt at se jer derinde. Det starter kl. 8 den 24. februar, husk det. Så ja, alle jer, der lavede kreaturer dengang i 80'erne inde på februar, I ved, hvad jeg snakker om, ikke? Kom derind, ikke? Vi ses.